Hej, det er Shirin. Salam alaikum. Hej Shirin. Jeg søger en, der kan hjælpe mig med at blive skilt fra min eksmand. Altså, vi er skilt, og det blev vi for mere end 3 år siden, men lige siden jeg gik fra ham, har jeg kæmpet med at blive skilt islamisk. Og kort tid efter vi blev gift, blev han voldelig og begyndte at slå mig og kontrollere mig, og han bestemte, hvornår jeg kom og gik. Og det er jeg ked af at høre. Ja. Ja. Og jeg har været hos forskellige imamer, der særligt sammen afviser mig. Men desværre er der mandlige imamer overalt i verden, der fjerner den ret fra kontrakten, altså ægteskabskontrakten, eller som ikke hjælper kvinder med at få den islamiske skilsmisse. Og præcis også fordi, at ligesom i dit tilfælde er manden, han nægter det. Ja, jeg rådede mig flere gange til bare at gå tilbage og prøve at leve et liv med ham. Og, altså. Ja, men det er jo ikke en mulighed, når der er vold i ægteskabet. Nej. Så du har brug for en islamisk skilsmisse, sådan så du kan starte et nyt liv og komme videre med dit liv. Lige præcis. Ja. Min drøm og min vision, det er at starte en moské med kvindelige imamer, rekruttere en ny generation af kvindelige imamer, oplære og uddanne en ny generation af kvindelige imamer i Danmark. Kvinder er nødt til at tage titlen, fordi vi får den ikke foræret nogensinde. Det er en ubeskyttet titel, og enhver, der leder bønnen, enhver, der leder menigheden, kan kalde sig imam, eller er imam, når man gør det. Så jeg tænker mere på imam, det at være imam som en person, altså som en spirituel vejleder, som en sjælesørger. Og så i takt med de opgaver, jeg vil få i moskéen, der vil jeg vokse ind i rollen, hvis jeg er dygtig nok. Velkommen til jer to, og god aften, Shirin Khankan, religionssociolog og forfatter. Og du arbejder også på at åbne en kvindemoské for kvinder og med kvindelige imamer. Også velkommen til Wasim Hussain, formand for Dansk Islamisk Center. Man kan godt være troende muslim, tro på Koranen som Guds ord, og så stadigvæk have en reformatorisk tilgang til fortolkning af Koranen. Altså, så hvem er det, der afgør, hvad man skal tage bogstaveligt og opfatte som grundlæggende endeligt og uforanderligt, og hvad man egentlig ikke skal tage så bogstaveligt og læse metaforisk? Problemet er ikke, at der er en forståelse, der er forkert som sådan. Problemet er, at der er nogle mennesker, der forstår det forkert. Må jeg spørge dig om en ting? Ja. Bare sådan helt. Ja. Du skal blive stødt af det. Nå. Mener du, tørklæde er obligatorisk? Ja, nej. Ja, jeg mener, tørklæde er obligatorisk, men jeg har en anden fortolkning af tørklædet. Okay. Tørklæde for mig, det er en... En mindre hijab. Ja. Så jo, hijab det er obligatorisk, ligesom det er obligatorisk for mænd at sænke deres blik, når de møder fremmede kvinder. Du kører det altid over til mænd og kvinder, begge to har. Altså med det samme. Ja, læg mærke til det. Det gør jeg. Begge to med det samme hele tiden. Jeg har familiemedlemmer, som religion rager dem nærmest en høstbegås. Men så spørger han mig,
det der med kvindelige imamer, hvad er det for noget? Nærmest bullshit-agtigt, ikke? Ikke? Han spørger mig engang konstaterende fuldstændigt. Og han er fuldstændig ligeglad med religiøs praksis. Ja. Så min pointe her, det er bare, at for langt de fleste almindelige muslimer, så er det jo, ja, det hvad det er. Det er nonsens i virkeligheden. Nogle af de punkter, du siger. Og det er bare for, altså, det kan godt være, du er klar over det, det ved jeg ikke. Men det er ikke, it's not a revolution. Det er ikke en reformation. Det er et forsøg på at gå tilbage til kilderne. Ja, og det er der, hvor jeg vil være uenig. Ikke tilbage til kilderne. Og når jeg taler... Du misforstår kilderne. Det tror jeg simpelthen ikke på. Nej, det tror jeg ikke på. Forestil jer, I har en moské, hvor i halvdelen af moskéen er der kun sorte mennesker, og i halvdelen af moskéen er der kun hvide mennesker. De går ind ad samme dør. Alle de hvide, de sidder i hovedmoskéen, og alle de sorte, de sidder oppe på balkonen. Og det er kun de hvide, der må gå op på talerstolen. Og vi snakker ikke om køn. Altså, det er ikke det, vi snakker om sorte og hvide. Og så siger de hvide til de sorte, I har magt, I har indflydelse, I må være overalt, I må gå overalt i moskeen, I må undervise, I er repræsentanter for vores menighed, men I må bare ikke gå op på den talerstol hver fredag. Den er vigtig, den talerstol. I må ikke gå op på den, men I må alt andet, og I har masser af magt og indflydelse. Hvis Allah siger noget, og Rasul sallallahu alaihi wasallam siger noget, altså vi kan ikke lave, hvad vi vil. De ting, der står i Koran, de har stået 1400 siden. Vi kan ikke ændre det. Men siger Koranen noget om, altså, at det kun er mænd, der må gøre det? Nej. Nej. Okay. Pointen er, at vi gerne vil udbrede en spirituel, progressiv islamforståelse og fortolkning, hvor man genlæser Koranen i forhold til det samfund og den tidsalder, vi lever i, hvor vi giver kvinder lige muligheder med mænd. Det er det, der er pointen. Hej, Pia. Hej. Det var rigtig godt. Det var godt. Har I fået, tænker I, at jeg skal holde en khutbah en dag og lede bønnen? Altså, jeg tænker, hvordan jeg kan bidrage til, måske. Ja? Jeg tror ikke, det bliver på den måde. Nej, men du kunne godt tænke dig at bidrage på en måde. Det vil jeg rigtig gerne. Kunne du det? Ja. Hvad læser du? Jamen, jeg læser mange ting. Ja, men så har vi da brug for sådan en som dig. Ja. Ja? Skal vi oprette en forening for Femimam? Og nedsætte en bestyrelse? Og udarbejde vores manifest, vedtægter. Ja, alle formelle ting. Start frivillig forening. Start. Jeg siger det ord, jeg ikke må sige for Hisham. Vi skal have en reform i islam. Det er jo fordi, at vi kan ende med at få mere problemer, end vi... Nej, det hedder en reform, jo. Altså, det er jo hele det her forsøg op igennem 1800-1900-tallet på at modernisere islamisk tænkning. Det hedder reform på arabisk. Islah. Islah. Sagde jeg ordet islah? Det gjorde du. Og du fik nuanceret, hvad det betyder på arabisk. Hvad sagde jeg? Men det var jo det, vi snakkede om, at du skulle sørge for at forklare det. Hvis du snakkede om reform, så skulle du sørge for at forklare, hvad du mente med reform. Så det ikke bliver reform ud fra en vestlig forstand, hvordan vi forstår reform. Ja. Foreningens formål. Our goal is to. Foreningens formål er at... Etablere et trossamfund til en grad, ikke? Jo. Etablere et forum.
for danske muslimer? Nej, vi er jo også ikke danske. Jeg tænker mere på, hvad er vores formål? Altså, etablering af kvindelige imamer, det er jo et delmål, ikke? Altså, det kommer jo til... At etablere en måske? Ja, i sidste ende. Etablere en moské med kvindelig muslimsk lederskab? Ja. At give de glemte kvinder i islam deres plads deres tilbage. Plads. Altså, det er som det skulle have været fra starten. Islam. Deres status tilbage. Ja. Vi har brug for, at kvinder mobiliserer sig, ligesom inden for alle mulige andre uddannelsesområder, også inden for det islamiske område. Det er utrolig vigtigt. Men der er ikke nogen grund til at stille et krav om, at de så også skal derfor fungere som imamer. Altså man kan sagtens være en ledestjerne og inspirere både mænd og kvinder i det muslimske samfund, uden at kalde sig selv for en imam. Okay, så vender vi tilbage til spørgsmålet, så siger jeg, kan bare hænderne i vejret. Jeg vil godt spørge, hvordan du ikke vil forklare, hvad der bør være en muslim i moderne tids værdier. Okay. Altså, det der kan være hensigtsmæssigt, det er, at vi gør op med den her dogmatiske tilgang til forståelsen og fortolkning af Koranen, at vi anerkender, at vi alle sammen er ligeværdige, og vi har lige muligheder. Ibn Arabi, som er et af mine store forbilleder, forsøger også at gøre op med den her rationalisme-diskurs inden for islam, hvor man entydigt forsøger at forstå Koranens univers med ens fornuft eller rationale. Det Ibn Arabi han gør, det er, at han forsøger at udvikle en slags hjertets metodologi, hvor han siger, at vi er nødt til også at forstå Koranen med vores hjerter. Tak. Selv tak. Tak for denne gang. Du kommer med et bevis fra Koran, og så fuldstændig manipulerer det, fordrejer det til din egen fordel. Det er et bevis, der taler meget tydeligt. Nej, jo, fordi, overhovedet ikke. Jo, fordi... Du siger, at kvinder og mænd er ligeværdige. Ja. Og så siger du, at derfor skal kvinder være imamer. Og har lige muligheder og har lige rettigheder. Det er uomtvisteligt. Så derfor så burde alle I gode mænd bakke op omkring, at vi får kvindelige imamer. Accepter ingenting, men om det er islamisk korrekt eller ej, det er helt så. Men accepterer du selv præmissen om en mand har nogle opgaver, han skal udføre, og kvinder har nogle opgaver, hun skal udføre, og det ikke er helt ens, at det er mand, der forsørger kvinden. Altså, en kvinde må arbejde, mand skal arbejde. Nå, okay. Du har stillet 100 spørgsmål. I dag var jo et fint nok bevis på, at man ikke kan komme og diskutere islam på ens egne præmisser. Det skal altid være på den præmis, der hedder, at deres måde at forstå det er den rigtige måde at forstå det på. Fordi... Føler jeg mig så ufri. Sådan, da vi sad i det der forum, altså det er som om, altså, jeg kunne ikke være 100% fri. Nej, men det er jo fordi... Der er sådan en hel stemning af sådan en konsensusstemning omkring... Der er en mental barriere. Ja, og det er som om alle er omfattet af det. Som om alle er ufrie. Ja. Jeg har altid haft en drøm om at træde ind i en moské, og så føle mig omfavnet og rummet og hjemme.
min mand, eller eksmand, han bakkede jo op om projektet. Men han var bare ikke interesseret i, at hans hustru skulle være imam. Så gav han mig et ultimatum og sagde, at jeg var nødt til at vælge mellem min familie eller den her ambition, jeg havde. Og for mig var det ikke muligt at vælge, fordi det var ikke et valg. Altså, det ville svare til at sige, at du må ikke tænke dine tanker, eller du må ikke udleve dine drømme, eller... Jeg er lige på vej ind for at se den nye moské. Så lad mig lidt komme. 150 vil jeg tro er til Mekka. Kan det ikke passe? Det er syd der, ikke? Hvor var jeg så? Nej, jeg tror det... Nej, det er jo ikke direkte syd, som ligger der, ikke? Så er det længere. Så er det faktisk mere rigtigt den vej. Hvad siger du? Nå, ja. Men jeg skal løbe nu. Ja. Hej. Nu er det vores. Og her kan det også have undervisning. Det er meget mystisk. Og moskeen. Og er det dejligt? Det er jo det er genialt. over alt forventning. Ja. Skal jeg tænde lyset her? Så, og hvad hedder det? Se. Bare tænk på noget skønt. Couscous. Det sagde du mig. Lad være, mand. Jeg gider ikke det der. Må jeg se? Ej, Sådan ser det ud, når man tænker på couscous. Kom nu igen. En til. Sådan her. Så. Vi skal have diskuteret vores grundholdninger i forhold til specifikke emner, der berører altså blandt andet homoseksualitet i islam samt homoseksuelle vielser. Det samme interreligiøse ægteskab. Altså, jeg har ikke noget problem med at være homoseksuel. Nej. Ja. Og hvad hedder det? Men det der... Men hvad? Jeg finder det utrolig svært at finde teologiske argumenter for vielse af homoseksuelle. Men jeg kan sagtens finde menneskelige, moralske argumenter for homoseksuelle indvielser. Så må det jo være dem, vi bruger. Altså, man kan ikke udelukkende forstå Koranens paradokser med rationalet, med sin fornuft. Hvis man gør det, så vil der altid være paradokser. Vi bør debattere, tage det op til diskussion, overvejelse, om det er hensigtsmæssigt for trossamfundet at slå sig op på det her så tidligt. Det vil udløse et stormvejr i opstartsfasen. Vi må vælge vores kampe med omhu, tænker jeg. Så lad være med at brænde broer af allerede fra starten. Säg ditt namn långsamt en gång till. Ja. Hisham Mona. Varför är du med här i den här moskén? Jamen, det er egentlig, altså, jeg tror ikke, der er sådan en grund til det. En af de primære grunde er nok, at jeg selv søger et moskéfællesskab, hvor jeg føler, at den ligesom lever op til de værdier og den forståelse af islam, som jeg selv følger. Jeg har været med fra start af, og det har jeg været med, fordi jeg sådan set støtter op om Shirins projekt, og det her det er ikke noget, man kan starte op alene.
Fordi det handler ikke bare om at give kvinder et nyt religiøst rum. Det handler lige så meget om at ændre mænds forståelse af den tro, som jeg selv tror på. Tak. Shireen, kom lige. Jeg har snakket med politikken, og jeg har sagt til dem, prøv at høre, altså det er katastrofalt, at I har lavet den fejl. De har skrevet, at vi ligger på en skjult og hemmelig adresse, fordi vi er bange for repressalier. Ja, vi skal snakke med politiet om det. Med udgangspunkt i ovenstående beskrivelse anmoder vi venligst om Københavns politis... Skal det så være sådan en der? Nej, det er kun på engelsk. Politis tilstedeværelse ude foran moskeen. Men ikke, at de skal stå, du ved, decideret som vagter, som de gør ude for synagogen. Det synes jeg ikke, det er sådan unødvendigt. Det er jo noget, man kan tale om bagefter. Ja, hvordan men bare, at de sådan er i området. Ja. I sidste instans, så består og beror vores legitimitet udelukkende på, at folk kommer til os. Hvis folk ikke har tillid til os, så har vi ingen legitimitet. Hvad skal jeg sige højt, og hvad skal jeg sige inde i mig selv også? Der er jo også noget der jo. Der er jo, altså jeg mener, at når man først begynder at sige Allahu Akbar, så siger man Subhanaka, den siger man inde i sig selv. Og så læser man Alhamdu, den læser man højt. Ja. Og igen, Malike, og så videre højt. Altså, det er et fint stykke, ikke? Ja. Også fordi det er første gang, og der er mange, der er jo nogen her, der ikke har prøvet at lave bøn før. Så jeg synes bare, du skal gøre det helt højt. Okay, vi laver lige en... Shireen er mig sådan stille, og hun tager det hele med stive arme. I morgen skal vi i fjernsyn i morgen tidligere. Jeg har ikke været i bade, og min skjorte er ikke blevet strøget nu, og det kan jeg slet ikke klare sig noget med. Og hun sidder bare her med sin bog og sin mobiltelefon, ikke? Hvor jeg sådan, der bliver min far er sømand, min onkel er sømand, min morfar var sømand. Jeg er på et banner og siger grædmor, og hvis ikke jeg ryger. Men alligevel, så har vi begge to et drev, der gør, at vi vil samme vej. Der var det her. Pour commencer direction Copenhague dans une Maria Moskeen skriver i dag historie, når den bliver den første moské i Skandinavien. Så bliver der faktisk skrevet historie, og det skal i København i det, der hedder Maria. Man bliver den første moské i Skandinavien. Ledet af kvinder for kvinder, og det er altså første gang i Skandinavien. News har lige skrevet til mig. Ja. Jeg så dig i morgen til også. Nej. Du klarer det sgu godt. Nej. Jeg synes, det er sejt, mand. Og det er så dejligt at høre. Ved du hvad? Hvad hedder du? Jeg hedder Kjeld. Ved du hvad, Kjeld? Nu skal du høre. Det tager tid. Det gør alt. Der er stadigvæk præster i den danske folkekirke, der ikke vil have kvindelige præster. Sådan er det. Sådan er det. Ja. Hvis man sætter sig ned og ser fiskerne, for eksempel. Ja, fra Nordjylland. Yes. Så. Alle kvinder med tørklæde. Ja, fra Skagen. Fiskermiljøet. Det er bare typisk dansk, ikke? Sådan er det. God dag til dig. Og i lige måde. Jeg forstår godt det, du siger med det er vigtigt for jer at have en kvindelig imam, men jeg forstår ikke helt, hvorfor det er vigtigt for jer, at menigheden så også er kvinder til fredagsbønnen. Hvorfor kunne det ikke være blandet? Det kunne det også godt være, men hvis vi gik ind og lavede en fredagsbøn for både mænd og kvinder, så ville det være meget mere kontroversielt, end det er nu. Nu er vi på rigtig sikker teologisk grund, fordi at 3 ud af 4 muslimske retsskoler anerkender kvindelige imamer, der leder bøn for andre kvinder. Og kvinden, der skal anføre bønnen, det er dig, Salia Maria Fette. Godmorgen. Godmorgen. Hvad er de vigtigste budskaber for frem i dag? Jamen, altså, det er igen det her med, at muslimske kvinder er ikke kun en skare
undertrykte individer. Vi er også stærke kvinder, vi er veluddannede, og det har vi altid været. Og vi kan gøre mange ting. Alt, hvad en almindelig dansk sognepræst foretager sig, kan en muslimsk kvinde vel også foretage sig i islamisk sammenhæng. Så starter vi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah. Du skal tale højt. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah rahmanir rahim. Se, så går jeg stå igen. Altså dem, som har læst, de har jo gjort det i mange år. Ja, ikke også? selvfølgelig. Det er noget andet at stå derhjemme bare og bede og så tage på arbejde. Men havde du ikke øvet det her inden i dag? Jamen, når jeg beder jo helt stille. Ja. Men har du ikke forberedt dig på, at du skulle gøre det højt? Nej, det har jeg ikke. Det har jeg faktisk ikke. Jeg siger, det er min egen skyld. Det er ikke nogen skyld, det er min egen. Jeg har ikke tænkt over det, fordi det gør man bare. Da jeg så skulle til at åbne munden, så kom ud af min mund, så ikke? Ja. Det er simpelthen skulle til eksamen. Men hvad hedder det? Det kan jo også sige, at du holder din rutba, og jeg leder bøn. Hvis nu ser vi. Det er trygt for dig. Det må prøve. Så gør du det næste gang. Så gør jeg det. Ja. Og jeg er jo virkelig amatør på det her område, så I må tilgive mig. I er begge amatører. Det går nok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن محمدًا رسول الله. الله أكبر. Så hvis du kan prøve at fortælle helt fra starten, altså fra hvordan er livet, inden at du vælger at flygte? Altså fra før jeg valgte at flygte, der tror jeg, det stod på i sådan noget 3 til 4 år. Altså det stod på i rigtig, rigtig lang tid. Så fra du har været cirka? Sådan 14-15 år. Så er du 14-15 år, det er der, det begynder? Ja, det er sådan der, hvor det sådan rigtig begynder for alvor. Det er der, hvor rygtet kom ud om, at jeg åbenbart har været sammen med alle mulige drenge. Altså jeg har fået til min far før, men slet ikke lige så voldsomt som det her. Hvordan slår han dig? Han havde sådan en der stok,
En rigtig tyk stok, som han har brækket, eller hvad det hedder, knækket 2 af dem på mig. Og ellers så slog han mig med lussing og spark, knytnæv, eller hvad det hedder, over det hele. Altså især mit hår, fordi jeg har rigtig langt hår. Han foretrækker mit hår rigtig meget. Altså virkelig meget. Men så lige pludselig hører jeg, og jeg laver ikke sjov, hører jeg min mor og far snakke om en dato. Sådan noget som, hvornår gæsterne kommer, hvornår kommer kjolen. Og jeg tænkte sådan, okay, det har noget at gøre med et bryllup. Og så tænkte jeg bare sådan, skal vi til et bryllup, eller hvad? Eller... Ja. Så her finder du så ud af, at det er dit bryllup, de taler om? Ja, altså efter jeg spurgte min mor mange gange, så siger min mor, at det er faktisk dit bryllup. Så de havde arrangeret et bryllup bag min ryg, uden jeg faktisk vidste det. Og jeg havde allerede en kæreste, så jeg tænkte sådan, hvad skal jeg gøre? Så du havde en kæreste, som du var glad for at elske? Ja. Så du er kommet, fordi at du gerne vil have en islamisk vielse, så du kan slappe af? Ja, altså jeg har ringet til rigtig mange imamer, som bare alle sammen... Hvorfor har de afvist dig, de andre imamer? Fordi mine forældre ikke er med. Fordi din familie ikke er med. Så med det, du har fortalt mig i dag, så vil jeg gerne foretage en islamisk vielse. Ja? Ja. Det er jeg virkelig taknemmelig overfor. Altså for at være helt ærlig, jeg er så glad. Så fordi at din far har ikke levet op til sit ansvar. Altså, hvis jeg skal opsummere islam i et ord, så er det servanthood. Og det er det, der er en imams ypperste opgave, det er at servicere sin menighed. Hvis man ikke forstår de folk, der kommer til en, hvis man ikke kan hjælpe dem, så udfylder man ikke sin opgave eller sin rolle som imamer. Og vi mangler Fatima kommer ikke. Hun har meldt afbud. Hun skal til køreprøve. Ja. Så jeg synes, at vi skal have, billeder af vores khatibaer, ligesom de har i den der Los Angeles moské. Det synes jeg netop også vil være en god idé. Hvor mange her vil gerne optræde på hjemmesiden? Ingen? Jo mere vi tør at sætte ansigt på, jo mere vil andre også ture at sætte. Men vil du have dit ansigt på? Ja, selvfølgelig. Du vil uden billede? Hvad med dig? Ikke fordi jeg er... Uden billede? Ja. Hej. Jeg taler til konferencen. Du taler? Ja. Du giver bare dit navn. Ja, selvfølgelig. Tak. Islamism cannot be seen as one thing. I try to find a way to study dangerous subjects in a less dangerous way. And let me take the example of Islamism, because Islamism is being seen as the greatest threat to the Western democracies. There are reform Islamists, there are radical Islamists, and there are jihadists who use violence as a method. So, if we know this, if we try to nuance the debate, the threat is less a threat. Thank you. Du sørger for, at nu i hele verden bliver der fred for muslimerne. Det er jeg glad for. Ja, tak. Det er rigtigt nok, at kristne har været en trussel på andre tidspunkter i denne her jords eksistens. Men nutidens fare kommer fra islam. Jeg er ikke enig. Jeg er ikke enig. Kristne. Jeg er ikke enig, det er propaganda. Det er ikke kristne, der hærger og laver terrorisme. Jeg er uenig. Jeg er uenig. Du gør jo faktisk muslimerne, eller den islamiske propaganda til, at, det er at de er ofrene. Det er altså også andre, der er ofre. Hej.
Ej, jeg sad i toget over for sådan et ungt ægtepar med et par børn. Jeg tror, han var måske fra Somalia, og hun har haft en anden asiatisk baggrund. Ja. Og hun var Kommer I ikke med herud, Salja? Fuldstændig i sort. Sådan du ved. Og hun havde dog ikke med rap på, men ellers... Og han var i sådan en lang hvid kjole og gummisko, ikke? Ja. Altså, det var sådan, alle folk i toget vender sig bare om efter sådan et par. Jeg har bare så ondt af deres børn, fordi det er sådan, den lille dreng, han er så gammel, han kan jo godt fatte, at hans forældre vækker en del opmærksomhed, ikke? Altså, det er bare så synd. Ja. Det er det altså. Det er synd, at vi lever i sådan en verden, hvor det er sådan. Ja, og den der lille dreng der, ikke også? Altså, så... jeg laver så lige noget kaffe, jeg er sådan helt... Ja, du må godt lave til kaffe. De små moskéer, ligesom vores, altså Dansk Islamisk Center og andre, der er... Så der var 3 kvinder, der kommer fast. Ellers er det kun mænd. Ja. Så de fleste kvinder ikke, altså... Men du skal være stolt af din moské, altså fordi der kommer mange i forhold til andre steder. Men hvor er folk i dag? Jamen, det kan godt være, at de er syge, det kan godt være, at man er på arbejde, det kan godt, altså der er 100 ting. Ja. Okay, og hvis hold skal du holde i nat? Okay. Men jeg glæder mig til at se dig i morgen, og i morgen skal du til fodbold. Så vi ses jo i morgen tidlig, ikke? Kan jeg give dig shawarma? Ja, tak. Vil du have det der charmillonsauce? Ja, det er det, der er Spiser du min mad? Mama. Du kan ikke lide den der her? Har vi ikke tid? Kom herop på vores skød. Feminisme, det betyder, at man tror på, at kvinder og mænd er ligestillede. Men det er også feminisme, når man går imod flertal af mænd, og så tager kvindens parti. Det er feminisme. Ja. Hvordan har du det med, at jeg har åbnet en moské med kvindelige imamer? Det er pragtfuldt, synes jeg. Pragtfuldt værk. Men du skal ikke prædike uden viden. Fordi når man går langt, når man går så langt, at lave en ny islam, det virkelig etablerer vrede, fordi det er en ny islam. Ingen vil acceptere den der her. Du tror på den der projekt, gå videre. Som sagt, det kræver viden om islam. Så tænker du, at jeg ikke har viden nok, eller jeg skal udbygge min viden? Du skal udvide den. Udvide den. Jeg skal bække min tallerken. Hvor var det? Nej. Min far, han er troende muslim, syrisk flygtning, og min mor, hun er troende kristen og immigrant fra Finland. Mine forældre har altid sagt, at kærlighed kommer før dogmer. At respekt kommer før kærlighed. Eller respekt er kærlighed. Altså det her med at komme fra en meget stærk familie, hvor der er en meget stærk kærlighed, det
det er jo enormt positivt, og det har givet mig et stærkt fundament. Men omvendt, så er det også en evig påmindelse for mig om, at jeg selv har fejlet. Så jeg er langsomt ved at acceptere, at man godt kan være en familie selvom man er skilt. Det har været den pris, jeg har måttet betale for at føre den kamp, jeg fører. I Koranen der står der, at en muslimsk mand kan blive gift med en fra bogens folk, det vil sige en jøde eller en kristen. Det er uomtvisteligt, det står der. Og derfor er det også legalt, at vi ser jo, at muslimske mænd gifter sig med kristne kvinder. Jeg er selv et produkt. Min far han er syrisk flygtning og muslim, og min mor er finsk immigrant og kristen. Og hun er stadigvæk kristen i dag. Omvendt står der ikke, at en muslimsk kvinde kan gifte sig med en jøde eller en kristen eller en fra bogens folk. Men der står heller ikke, at hun ikke må i Koranen. Men der står i Koranen, at både mænd og kvinder skal finde Guds hengivne partnere. Så det er det, vi kan holde fast i. Nu lukker jeg vinduet. Ja. Altså for at gøre det lidt kort også, det drejer sig om, at vi har et ønske om, at vi gerne vil kunne blive ved med at være sammen og blive gift. Og der er bare det dilemma, at jeg har jo min muslimske baggrund, og han har sin katolske, og det stemmer ikke helt overens med, hvad mange af de andre imamer accepterer. Så derfor har jeg fået fortalt, at det aldrig vil kunne lade sig gøre, og det kommer ikke til at du. Okay. Så det er vores problematik. Ja. Og hvor meget betyder det for dig at få en islamisk vielse? Altså, det betyder så meget for mig, at hvis det ikke vil kunne lade sig gøre, så vil vores vej skilles. Okay. Så meget betyder det det for mig. er rigtig vigtigt for dig. Ja, det er det. Men I skal være klar over, at det er ikke ligesom reglen, det er jo undtagelsen, det vi gør. Altså, der er jo konsensus blandt muslimer. Okay. Der er konsensus i de 4 sunnimuslimske retsskoler, omkring, at en muslimsk kvinde ikke kan blive viet, men ikke muslimsk mand. Så I skal være klar til at være forberedte på, at I vil møde modstand. Ja, det har jeg allerede mødt masser af. Ja, og der er folk, der vil sige, at det er ikke legitimt, og det kan ikke lade sig gøre, eller at at I ikke er rigtig gift, og I lever I vil møde alle de her former for modstand. Fred være med jer, og Guds velsignelse og barmhjertighed. I står begge her, og gifter jer ikke kun med hinanden, men I gifter jer også med 2 nyetablerede familier, og med alt, hvad det indebærer. Og selvom I stammer fra forskellige kulturer, så deler I et fælles bånd af kærlighed til hinanden og til jeres skaber. Det er min erfaring, at ægteskaber kollapser, når folk forsøger at ændre hinanden, eller når ægtepar kræver og tror, at det er partnerens opgave at gøre en lykkelig. Det er det ikke. Lykken og roen og kærligheden skal vi alle finde inde i os selv. I viser alle os, der sidder her, at I ser forskellighed som en velsignelse og som en vej til at forvandle jer selv. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amen. Nu er I gift. Tillykke.
jeg har det som om, at jeg har været på sådan en jordomrejse. Jeg har det som om, at jeg... Ja. Jeg har også sovet 4 timer i nat, tror jeg. Men har I det ikke som... Altså, er det ikke stort? Det er lige så stort, det er slet ikke gået op for mig endnu, tror jeg. Nej, ikke mere. 2, 1, nu! Pas på, han lige med. Wow. For mig er det fundamentalt retten til at danne det intime fællesskab, som danner fundamentet for alt andet i dit liv. Hvad er chancen for, at mine 2 piger bliver forelsket i en ikke-muslim? Den er meget stor. Vi bor i Europa, vi bor i Danmark. Derfor må revolutionen også starte der. Der er forskellige holdninger i vores gruppe i forhold til spørgsmålet om interreligiøse vielser. Nogle mener, at det er for tidligt at foretage dem, og andre mener, at det er ok, men at vi bare ikke skal tale om det ude i medierne. Men det er svært for mig, at jeg ikke kan tale om det åbent, og jeg skal holde det skjult. Altså, der er imamer, der har advaret imod os. Altså advaret kvinder om, at de ikke skal gå hen i vores moské. Altså i Danmark? Ja. Ja. Så det er også noget, vi skal forholde os til. Jeg ringer på døren. Er der nogen, der åbner? Ja, det er der. Okay. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله. Samira og Thomas, de skal giftes den 7. april. Det er også en interreligiøs vielse. Det strømmer til med interreligiøse vielser. Det er vildt, ikke? Hej, Christoffer. Hvad hedder det? Christoffer er journalist. Okay. Og han har et program nu, som handler om tro og samfund. For hvilken? På program 1 på P1. Okay. På P1. Og så nu har jeg lige et par, der skal vise, som skal til forsamtale. Kom indenfor. Så siger han, må I stille nogle spørgsmål til det? Ja, selvfølgelig. Nå, men hvorfor har I valgt at komme her og blive viet her? Og så fortæller de sådan, ja, det er det eneste sted, man kan blive viet. Og vi har let efter det her. Så har han lige optaget det til hans radioprogram. Altså, var det eneste, de sagde? Eller sagde de interreligiøse ægteskaber? Interreligiøse ægteskaber, det var det, der var temaet omkring. Ja, de sagde interreligiøse. Bagefter taler de så om interreligiøse ægteskaber, og hvordan det er noget særligt. Så begynder de at tale med Shirin om, kunne vi ikke tale om det i radioen? Så har vi 10 vielser i løbet af et par dage. Jeg er helt tryg ved det, men det er også fordi, det er så naturligt for mig. Altså, så jeg har på intet tidspunkt været Jo, men det kommer jo stadig an på, men det er igen der taler om en muslimsk mand, eller der taler om en ikke-muslimsk mand og en muslimsk kvinde. Der er jo kæmpe forskel på de to ting, og det er jo den anden, de vil spørge til. En strategi kan også være at tale om det, hvor man ikke gør det til noget sensationelt, men man bare siger, det gør vi som det mest naturlige. Ligesom vi via interreligiøse ægteskaber, det går begge veje. Jeg vil sige næsten, at det er nødt til at tage op til bestyrelsesmøde tirsdag. Ja. Jeg synes, vi skal tage det op der. Okay, vi tager det op der.
det er alligevel lidt for stort et emne til bare lige selv at her internt at tage en beslutning om. Ja. Hej, jeg skal være med i programmet. Tak. Siden den åbnede for et års tid siden, er det gået stærkt for Mariam Moskeen. Her fredagsbøn en gang om måneden, har konverteret folk til islam, har vielser, sjælesorg og meget andet. BBC har erklæret dig som en af de 100 mest indflydelsesrige pionerer i verden. Det er en stor glæde at have dig på besøg her i Tidsånd. Velkommen til, Shirin. Tusind tak. Så er der noget helt nyt, som I foretager. Det er en form for vielse mellem muslimer og kristne. Vi ringede rundt til de forskellige muslimske miljøer. Ingen ville overhovedet tale om det. Altså, der var så stor berøringsangst. Jamen, det kommer an på, hvilket perspektiv man ser det fra. Altså, der er ikke særlig mange moskéer i dag i verden, der foretager interreligiøse vielser. Desværre. Men hvis man ser på, hvad Koranen siger, der står, at både mænd og kvinder skal finde Guds hengivne partnere. Det er første gang, at du fortæller om det her offentligt. Jeg ved, det er noget, jeg har diskuteret meget. Jeg har spekuleret på, om og hvordan det skulle komme frem i offentligheden. Hvad tænker du om de reaktioner, der kan komme? Jamen, jeg fokuserer jo altid på det, på det positive. Ja. Og når folk spørger mig, så er det også altid det, jeg fremhæver. Stort held og lykke herfra. Tusind tak. Tak, fordi du kom. Selv tak. Shirin Khan, jeg synes, du er gået over alle forbudte streger i islam, og nu kommer du med en meget alvorlig fejl. At lovgive noget, som Allah subhanahu wa ta'ala har forbudt. Jeg vil gøre dig opmærksom på Allahs vrede, og du skal frygte Allahs straf, hvis du ikke opgiver dine udtalelser, handlinger og gerninger. Hvis jeg var dig, så ville jeg hurtigst muligt vende tilbage til islam og til Allah og lave tauba, før det er for sent. Okay. Det var en imam. Okay. Der sker noget herinde i komiteen. Prøv lige at finde ud af, hvad det er, jeg gør der forkert. Problemet er, at det går så hurtigt nogle gange. Altså, du ved,
Når jeg får en tanke eller en idé, så kører jeg bare derudad. Så det er svært nogle gange for andre at følge med. Jeg glemmer at inkludere. Så jeg skal blive bedre til at inkludere alle. Altså til at lytte og inkludere. Det er vel det, ikke? Altså, jeg har bare selv ord på det. We believe that, or I believe that, this is not only about Islamic feminism, this is actually about knowledge. The one who has knowledge should be able to disseminate the Islamic message. And what does it mean to have female imams in the mosque? It has a meaning because what happens in the mosque goes way beyond the mosque. It affects the family structures, it affects societies, but also when it comes to the interpretation. Thank you so much. I'll tell you a little bit about my story, but I just wanted to say something about what Shireen just said. Why does Shireen have to justify her existence? Why do women have to explain to everybody why it is that they want to be something other than a mother and a wife? People say we're equal, women are equal. They're not equal. If women have to spend as long as Shireen had to do to justify what it is that she does. So now it's on the social media, and so our board is very ambivalent now. Some of them are very angry with me in the board because... What, because you talked about it? Or yes, because they said we needed a strategy, we need to be ready, and we agreed that we wouldn't go out with the news. It was going to come out at some point. I get your point about you need a strategy to deal with people's reaction to this. So you wouldn't be concerned of the info storms on the social media? There are 17,000 emails sent to me calling for me to be sacked. Why? Because of who I was. You know, as a Muslim man in a position of influence and power. So was the right wing part? It was all the right wing, all the right wing. Yeah. And the point is, if you listen to the people who don't have any justification for what they're saying, then you're not going to be able to do your job. You know? So close your ears. Men jeg har slet ikke sovet. Det var så ubehageligt, da jeg så den her besked fra Sally her. Jeg blev så påvirket af det. Simpelthen. Så, hvem har lyst til at starte? Vil du starte, Hisham? Hvad var vores første? Det er siden sidst i forhold til alt det, der er sket. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg har jo sagt det, som jeg gerne vil sige. Altså, jeg har jo ikke haft noget problemer med interreligiøse ægteskaber på noget tidspunkt. Jeg ved godt, at holdningen er for imod. Både i religion, men også bare i folks personlige holdninger. Mit problem er mere det her med, at vi laver nogle aftaler, og så går folk ud og gør det, de har lyst til alligevel. Det gider jeg ikke mere. Og hvis vi fortsætter sådan, så stopper jeg faktisk i dag. Det gider jeg ikke. Jeg er træt. Jeg har været ambivalent omkring, at det har været skjult. Det er forstyrrende for mig at lave noget, som ikke er ude. Altså, som jeg skal holde hemmeligt. Så jeg har gået lidt og ventet på, at andre skulle blive klar til, at vi kan gøre det. Ikke? Og men det er ikke nogen undskyldning. Det er bare en forklaring for hvordan det kan være, at det er sket, måske. Når vi har nogle emner, som vi ved er sensitive, selvom vi er enige om internt, at det er noget, vi gør, så holder vi et møde. Vi finder ud af det. Vi lægger en plan. Det er meget simpelt. Altså, det behøver ikke at være mere indviklet.
Det er det eneste, jeg gerne vil have. Vi havde en aftale for 1,5 uge siden. Vi sad derude og sagde til hinanden, vi kan ikke træffe den her beslutning bare os 3. Vi bliver nødt til at tage det til næste bestyrelsesmøde. Så går der 5 dage efter, og så ser jeg det i nyheden. Det går ikke. Det er meget simpelt. Det gider jeg ikke. Altså, så er jeg sådan set ligeglad med, om vi har argumentationerne for det eller ej. Det er ikke der, mit problem ligger. Mit problem ligger i, at vi snakker om, at vi er et fællesskab, men agerer som et... Ja, i hvert fald ikke et fællesskab. Lad mig sige det sådan. Kan jeg godt tage dem på? Jeg tror, det bliver kilder, det ved du godt. Hvorfor? Fordi det kan jeg ikke til. Vil du læse min tale højt? Okay. Vi længes alle efter at være en del af fællesskab. Fællesskab er den højeste form for... Hvad står der? Længsel. Længsel. Fortællingen om familien. Familien er... Husk, når der er punktum, så holder man lige en pause. Må jeg vide det godt? Okay. Om familien. Familien? Må jeg vide det godt? Familien er den første... Hvad står der? Erindring. Og vigtigste erfaring om fællesskab. Mange beskriver ægteskabet som en test fra Gud, fra Allah. Men vi bliver ikke testet for, at Gud skal kende os, men for, at vi skal kende os selv. Og når vi gør hinanden uret, skal tilgivelsen søges hos den forurettede, og ikke hos Allah. Pointen er, at vejen til Allah viser sig ved det smukke og ansvarsfulde møde med det andet menneske. Og ikke mindst ved det ansvarsfulde møde med os selv. For når vi gør andre fortræd, så gør vi i virkeligheden allermest os selv fortræd. Jeg erklærer jer hermed for mand og hustru. Det der med at blive elsket så ubetinget, ikke? Det har jo altid blevet mine forældre, men jeg har ikke prøvet det i et ægteskab. Den der betingelsesløse kærlighed. Man bare kan have sig selv. Og man er god nok, uanset hvordan man er. Så har altid skulle balancere og forene alle mulige ting, der var helt uforenelige. Men det er min kamme. Ja, kom ind. Ja. I'm divorced now in Sweden. You're divorced after Swedish law. Yeah. I wanted to be also separated in the Islamic law. So you're still married according to Islam? Yes. I called to get some help from Imam in Sweden. And I called him and he said to me, I'm sorry, I can't do anything. Your ex-man should be here and he should come and give you the permission.
But then I talked to him, to my ex-man, and he refused, absolutely. Your husband refused? Yes. Was there any violence in your marriage? In the last period, yes. Physical violence or mental violence? Both of those. Both. For how many years? Physically, about the last 2 years. Do you have children? I have 4 children, yes. With him? Yeah, with him. I took actually anti-depression tablets. Vi har udfærdiget en ægteskabskontrakt. Det vil sige, at kvinden har ret til skilsmisse. Polygami er ikke en mulighed. I tilfælde af psykisk eller fysisk vold, så er ægteskabet annulleret. Og hvis der forekommer en skilsmisse, så har kvinden lige så meget ret til børnene, som manden har. Virkeligheden er, at der findes kvinder derude, som ikke kan få en islamisk skilsmisse. De kan jo sagtens få den danske, men de sidder fast psykologisk i et islamisk ægteskab, fordi manden nægter, og fordi de ikke kan finde en eneste imam i Danmark, der vil give dem den skilsmisse. Det er nu muligt i dag. I Maria-moskeen har vi allerede givet 4 islamiske skilsmisser. Så det er jo bare et spørgsmål om, hvad vi så gør fremover. Og jeg vil bare gerne hurtigt sige, at det er ikke fordi, jeg kaster skyld ud på nogen som sådan. Altså, vi har vores forskelligheder, sådan. Det har vi. Vi har arbejdet rigtig godt sammen, og vi har også haft vores uenigheder. Altså, det har været op og ned. Men jeg føler bare ikke, jeg kan med. Altså, sådan, det gør jeg ikke. Ja. Det er meget svært for mig at sætte ord på. Så også det her med at blive forladt og stå alene tilbage, det er ret voldsomt. Tilbage til udgangspunktet. Så skal vi ikke lige holde en pause? Hold lige en pause. I'm here today to share with you the story of the making of the Maria Mosque in Denmark. Making of the Maria Mosque in Denmark. What happened to Salmon? So I don't believe that there is any kind of definitive God's law. I believe instead that we are in a constant relationship with our Lord, our Creator, the one to whom we return, and that each of us have a responsibility to understand how best to be
in surrender to Allah, and that we must do that in the context of communities, which means that sometimes there are going to be differences of opinion. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Thank you so much for inviting me. In Denmark, I, along with a group of Muslims, founded the Mariam Mosque in Copenhagen. It's very hard to talk about because some of the women and some of our former female imams left the mosque, and some of them because they were against the interfaith marriages that I have been conducting the last year. Some of them told me that you promised us that you would not go this far and you would not burn any bridges. It was like our slogan. So it's a very, very tough decision to carry on and to hold on to the idea and to the vision and to the work and to the activism. Thank you. Sidst jeg var her i Berkeley, Aisha, der var jeg lige blevet forelsket i din far. Jeg har lige mødt ham. Så købte jeg mit brudetøj her. Jeg købte mit brudetøj i Berkeley. Hvad laver du? We are going to have a board meeting soon because we're going to make a new board. And so everybody has the opportunity to sign up for the board if you want to. I think it's very important that we really discuss it through so everybody knows what the Mariam Mosque is about. So you also have the chance to leave if you disagree, to be sure that you know what you go into. And the first thing is that we want to build up an Islamic community based on the spiritual path called Sufism. So we all agree on that, yes. And then there's a question of interfaith marriages, which is very controversial, unfortunately. In our former board, we had different opinions about this topic. Jamen, jeg ved godt, hvor jeg må være. Hvad siger du? Nej, nej. Jeg ved godt, at jeg går ind til Shirley. Det er godt. Det er så fint. Okay, hvad skal det være for et sted i fremtiden? Mariam Moské. Okay, der er 2 scenarier, som jeg ser det for mig. Det ene, det er ikke det gode scenarie, som jeg ser det. Ja. Og det er, at Mariam Moskeen, det er Sherin Khan personificeret. Og så er der det andet, som er holdbart i længden. Og hvor der er en bestyrelse, som også kan gå ud og udtale sig om det ene og det andet. Ja. Det skal ligesom kunne stå på egne ben. Ja. Og lige nu er det der står sådan og vugger.
Abdel, han har kontaktet mig igen Okay, og spurgt, om jeg vil foretage deres vielse. ja. Hvad tænker du? Jeg er meget ambivalent. Jeg skrev til ham, at jeg rigtig gerne vil foretage den. Okay. Og jeg har også bakket op, men at det er også et spørgsmål om, hvor mange kampe vi kan bære på vores skuldre. Ja. Hvad tænker du? Jamen, jeg er helt enig, især det sidste der. Og så tænkte jeg, der er jo nogen, der skal ture og tage det første skridt og bakke op. Men kan du... Okay, lad Men mig sige det sådan. Men jeg har ikke nok viden. Nå, men, jamen, det er det. Jeg har ikke nok viden til at vide, om der er teologisk. Det er meget følelsesladet nu. Ja. Det er meget emotionelt. Ja, det er rent emotionelt, fordi jeg har ikke viden om det. Og det er fint, og det er respekt for det, men du taler på vegne af et trossamfund, eller det der er på vej til at blive et trossamfund, så du kan ikke gå ud og sige, jeg var følelsesmæssigt berørt, og derfor, eller det kan du ikke engang sige til bestyrelsen. Så det er klart, når det er et fællesskab, så er man nødt til at kigge på fællesskabet først. Ja, fordi det er svært at gå ud og begrunde sådan en beslutning teologisk og sige, at der er islamisk belæg for at lave en homoseksuel vielse. Men det er svært at sige nej, når der kommer en konkret henvendelse. En ting er, når der ikke har været nogen henvendelser. Det er svært. Hej, Kom indenfor. Tak. Har du været her før? Er det første gang? Ja, jeg har ikke været her. Jeg har kun hørt om det. Men tak for jeres tillid til mig, og fordi I overhovedet har kontaktet mig. Og altså, jeg er rigtig ked af, at jeg ikke kan foretage en traditionel islamisk vielse. Det er, hvad det er. Ja. Og det er jeg virkelig ked af. Der er et momentum. Det tror jeg virkelig på, det vi gør. Og sådan noget. Der er virkelig en lyst. Der er bare ikke nogen, der tør at være for os. Jeg tror, at den jeg tør godt, men jeg kan ikke. Jeg tænker bare, alle andre, der skal støtte dig, for at du kan gå forrest. Ja. De tør ikke altså, så skal jeg blive gadeimam, ikke? Eller gå for mig selv. Ja, det skal jeg ikke beslutte for dig. Nej. Sådan nogle overvejelser har jeg haft. Altså sådan, så du ved, at jeg, altså, hvor jeg står personligt, ikke? Og hvad jeg godt kunne tænke mig. Men for mig er det lige nu mest et spørgsmål om at have min moské med. Fordi sidste år, der mistede jeg 4 kvinder, der gik. Så har jeg stået alene, ikke? Så vi er ved at opbygge os selv igen. Her. Jeg føler mig som en kujon. I forhold til hvad? I forhold til, at jeg ikke kan lave en vielse. Ja. Altså, jeg havde jo et slogan i starten, der hed, vi må ikke brænde nogen broer, og det har jeg sagt så mange gange. Det er jo umuligt, hvis man skal skabe forandring. Kære Abdelaziz, kære Andreas. Når vi indgår relationer til andre mennesker og fællesskaber, sætter vi os selv på spil. Vi risikerer at blive såret og forladt. Vi risikerer at elske og miste. Og dette er livets sats.
Således skal vi lære at skelne mellem den angst, der gør os syge, og som vi kan udfordre og skille os af med, og den angst, der er mere grundlæggende eksistentiel, og som altid vil være en del af os. For eksempel angsten for at miste, fejle eller blive ekskluderet fra fællesskaber. Fællesskabet og det at tage vare på et andet menneskes liv er centralt i kristendommen og i islam. Og når I gifter jer, er det første gang, I selv vælger et fællesskab og en familie. Alting starter i familien, og familien er i sandhed et lotteri, og vi vælger ikke selv vores familie, men vi vælger selv den familie, vi selv skaber. Ready? Lad os lige aftale det igen. Ja, det går hyggeligt. Ja, men jeg har... Jeg har sidste eksamen 17. januar. Jeg kunne lige få noget. Jeg vil bare sige tusind tak for året, der er gået. Og jeg er virkelig, virkelig taknemmelig over vores team og det, vi sammen har udrettet. Så jeg vil bare sige tak til jer. And actually, we also have to announce that we have 2 female imams in the mosque because Alia, she took the title upon her. It's more of a humbling experience just to be of service, really. Because I never thought that I would get a chance to lead prayer in a mosque. Yeah. So you're standing here in the middle, and we will stand here beside you. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر. The last part, it's so beautiful. Yeah. How was it? Okay, but so when we go from Ruku to Sami Allah Liman Hamidah, do I say that out loud? Yeah, you can say it out loud if you want to. Every time you say something loud, say it loud.